multihus. Og jeg håber, den vil bestå langt ud i fremtiden. Sådan en hus var aldrig kommet op at stå, hvis ikke der var noget, der hed fællesskab. Det at lave den store opgave er umuligt for en eller to. Men når bare der er hende nok, så går jeg som leg. Men må sige, det er fællesskab, der har bestået sin prøve her ved opførelse af multihus. For omkring 5 år siden var vi en gruppe, der i fællesskab begyndte at lave den bog, der kom til at hedde Savstrup Skav Trabia. For nemheds skyld kaldte vi gruppen for bogklub. Der var en gang, der snakkede vi om, hvis der nu blev noget overskud, hvad skulle vi så bruge det til? Vi var ikke så optimistiske, så der var snak om en flaske rødvin til Dierling. Og vi var 10. Eller det kunne der også være, der kunne blive til en magen i Oburbjerg Mørle. Men det blev bestemt, at det skulle gå til Skavhal. Jeg vil lige nævne, at der er noget få blev tilbage endnu. Og hvis der, når de blev solgt, vil de penge også gå til Skavhal. Nå, hvor er så vi kom til? Men hvad skulle vi så give her? Det må jo godt være noget, som der måske ellers æbler penge til. Jo, når vi nu fik en ny multihal, så kunne der godt trænges til nogle nye højskolesangbøger. Fin idé. Så kunne vi alle synge fællessang. Der kunne også blive til en flag og en flagstang. Flagstang, den skulle være uden snor. Og hvordan det kan lade sig gøre, det kan jeg ikke forstå, men det ser ud til, at det fungerer. Og hvis der er noget, vi alle er fælles om, så er det vores flag. Det er altid så festligt, når den er hæst. Og så kan vi også sige, hvis der foregår noget i multihus. Der må det også godt være noget pænt at sige ud. Og med andet, så kunne der jo blive til en stjern med navn over. Vi kiggede på stjern, der var store og små. Der var noget, der var rundt, og noget, der var spids. Men der var ligesom lige det helt rigtige. Nu kan jeg nok regne ud, at der nok alligevel blev til en stjern. Den dukker pludselig op over net. Og den kunne køres ud ved sten, hun kunne gå ud og sletten. Og da vi så den og hørte, hvad den her, var vi enige om, at den skulle have sit hjem i Skav. Den er også blevet sat den rigtige sted. Det har jeg altså noget med at gøre. Den står, så den faktisk næsten siger velkommen til dem, der kommer og går ind ad døren. Der blev også til en par bænk. Nogle gode solide over, men de er desværre ikke nået frem til i dag. Men de kommer. Det blev godt nok ikke af hus i navn, der kom over stjern. Den beholdt den navn, den høje, da det passer så godt til en. Og er symbol for det er multihus, den står for. Om lidt skal jeg snor klæbes, og så tilhører de ting, jeg har nævnt af multihus.
ret meget. Kom man igen. West fra Bogklub håber, det vil blive både til gavn og glæde for alle i Skav og omegn. P. Malgo fra Bogklub vil klippe snor over. Tom fra Halvudvalg og Henny fra Borgerforeningen vil i fællesskab afsløre fra præsidenten Gemmerå. Vi håber og ønsker, at fællesskab altid vil bestå i Skav, og pas så godt på fællesskab. Værsgo, Peter. Så nu er der bevist for det her værk.